Nee, det kan jeg ikke. Jeg kan lige flytte. Fest og træk på torvdagen her med Bangsbo Strand, som er kommet op fra det nordjyske. Og genvand, og det er jo ved at være en tradition også, at Bangsbo Strand deltager her på festen, og i hvert fald om torvdagen. Og en del af traditionen går også på, at vi i morgen i byrådsalen har særlige byrådsmøde med den her. Og de mener selv, at vi ikke over året, men det vil nu vise sig. Men velkommen endnu en gang til alle sammen. Det er vigtigt med traditioner. Det er noget af det, der bidrager til, at vi har sikkerhed og har en hemmelighed i det, der foregår i vores by og i vores kommune. Og Gamle Torvdag bidrager i den grad til, at jeg tror, at det er 63. gang, at det bliver afholdt. Torvdagen er en festlig og fornøjelig begivenhed, som bidrager til samvær, som bidrager til oplevelser og bidrager i det hele taget til fest og farver. Det er en vigtig del af festlivsprogrammet, og det er jo noget, som betyder rigtig meget for mange som kendelser. Men jeg ved også, at rigtig mange gæster og turister finder omkring her på den her særlige dag. Jeg glæder mig over, at der er så mange, der har fundet vej, og jeg glæder mig over opbakningen fra byens handlende, og også fra det meget varierede foreningsliv, vi har. Tak til Shopping Svendborg og til hele organisationen bag Gamle Torvdag. Der skal rigtig, rigtig mange mennesker til at løfte et arrangement som det her. Så tusind tak for det. Og så vil jeg huske alt muligt held og lykke med dagen her og med mange goder. Og så vil jeg huske jer en gang en rigtig, rigtig god dag. Og hermed så er Gamle Torvdag for alle vores gode. Velkommen. Fest og træk på Torvdagen her med Bangsbo Strand, som er kommet op fra det nordjyske. Og genvand, og det er jo ved at være en tradition også, at Bangsbo Strand deltager her i festen, og i hvert fald om torvdagen. Og en del af traditionen går også på, at vi i morgen i byrådsalen har særligt. Thank you.
det kan der komme til. Hvor er færdesand? Nå, nå. Nå, det er bare mig, du sagde. Når du sagde to, ja. Det er spændende. Det er utrolig afslappende. Rigtig, rigtig afslappende. Er du uden allergi? Jeg synes, du kører. Nej, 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 nej. Jeg er for køle. Nå, okay. Ej, for pokker, det ville være lidt køle. Ja, det ville være godt i hvert fald. Svag. Nu er hun både ure og smed,
skulle passe børnene, tage alle tørnene, og hendes største lyst, det var at blive bryst. Men mens hun har vundet slaget, så har han lært faget, så han kan skifte ble til bebe. Nu er han børnehavelærer tør, numse hatter, og har studeret sulten mælkeflaske, psykologi og søtte. Så vi lægger ud her. Så Lis, hun kommer nu og fortæller, at hun er blevet vegetar. Ja. Næsten, i hvert fald. Hun sværmer i hvert fald meget på de to meloner. Jeg har en lille frugtvogn, som jeg sælger frugter fra. Jeg møller gaden, han. Er det mig, der varetager? Jeg har så mange frugter, at de andre bliver sjalue. Og når jeg åbner, kommer kunderne i samme nu. For jeg har både blommer og bananer, og kirsebær og kål i lange baner, og stinkebær og svampe og citroner. Men bedst af alt er mine to meloner. Ja, mine to meloner, de er noget for sig selv. De er en herlig forret, hvis man tager dem natural. Og prøver du at røre ved dem, tror jeg du vil sige, at det er lige sådan nogle, som du godt kan lide. For jeg har både flammer og bananer, og kål i lange baner, og stikkelsbær og svampe og citroner. Men bedst af alt er mine to meloner. Ja, mine to meloner, de kreds for kunderne. Jeg er faktisk, hvad de hører med, til verdensunderne. Og tror du ikke på mig, skulle du prøve med et sødt, så tror jeg, du vil elske højt min frugtvogns attribut. Ah, for jeg har både
både blommer og bananer, og kirsebær og kål i lakkebaner, og stikkelsbær og svampe og citroner. Men bedst af alt er mine to meloner. Nu har jeg haft de to meloner i en masse år, og det er synd at sige, at de stadigvæk er hårde. Ja, faktisk tror jeg nok, at de er blevet overgemt, for mine to meloner er begyndt at hænge selv. Men jeg har både blommer og bananer, og kirsebær og kål i lakkebaner, og stikkelsbær og svampe og citroner, og stadig har jeg mine. Altså Kurt. Det er også, altså, man skal lade være med at have herrer med i sådan et ensemble, ikke også? De kan ikke styre sig, de har ikke pli, de har, ja, jeg kunne blive ved. Kønsrollemønstre, ikke også? Ja. Når vi nu snakker om Kurt, ikke også, så er han lidt af en spillefugl. Vi kan overhovedet ikke holde ham hjemme. Han farer land og rige rundt og spiller præmievist. Og han kommer tit galt afsted, nu skal I bare høre. Ikke at blive moderne, nu skal alle herrene ud og spille kort, og der er hverken ro og rest. Rundt fra alle summe kommer de i vogne, nu skal hele Danmark spille præmie West. Hjem tog også med, for jeg kunne lide at spille kort, og jeg tog fra hjemmet i min pæne gamle Ford. Men jeg mistede Forden, viklede af til skjorten, jeg blev taget i fuppen af en virkelig specialist. Forden er i Warden, er det rigtig smarte, så jeg skal rigtig nok aldrig mere til Premier West. Warden er et livlig, men sikken der er tvivlig. Der var folk fra Sjælland og fra Jylland og fra Fyn, og alle var de vilde, alle ville spille. Dermed spiller jeg kort i næsten hele byen. Selv station for Stanerven var med det gamle liv, og han tabte Vardagens bedste lokomotiv. Nede hos en bager spiller de om gaver, smeden tabte konen, men det gjorde han til sidst. Hun kom med en husmand, som bor stadig i Rusland, så hun kom aldrig mere til Premier West. Der var folk fra Holland, jo der var folk fra Lolland. Der var en fra Tamsen, Bille, Bille, Lotteri. Der var pæne mennesker og en enkelt svensker. Han blev hurtigt rullet i en 1-2-3. Der var 8 landbetjente, der skulle kontrollere. Det var blanke datter, der var gået ind på tæer. Så man måtte hente 8 nye betjente. Bukserne og jakken, ja, kasketten røg til sidst. Da de mistede skjorten, blev de sat på porten, så det kommer aldrig mere til Premier West. Rundt i byens sale spiller de som gale. Der var både 66 og bedstemor med slag, og en geopraktor vandt en dejlig traktor, så man kunne køre i den næste dag. Byens gamle bine, man skulle også spille med. Han har fået jaketten på, dengang han rog afsted. Han tabte en begravelse til en mand fra Slagelse. Man røg jorden med det samme, det var trist. Skønt han brugte stiget, blev han ekspederet, så han kom aldrig mere til Premier West. Rundt på byens plads, så sov de på madrasser. Der var ingen seng at få, da klokken den var 5. Men det er aldrig karte, findes der der i Warden. Så jeg kom med en yndig lille jomfru, ja. Pigen hun var sød, og jeg kunne mærke, at det var sket. Hun er godt på hånden, som jeg aldrig før har set. Men hun kom der af med selve hjert og dame. Det var nemlig mig, der sad med tro for den til sidst. Så pigen hun blev plukket, og lyset det blev slukket. Så hun kom aldrig mere til Premier West. Yeah.
den er vist en værre en. Ja, ja. Nu kommer lille, yndige Majbrit. Det har jeg lovet at sige, at jeg får 500 kroner af hende bagefter. Men ved I hvad? Lige nu, der er hun Dagmar. Værsgo. Dengang jeg kun var så stor som så, var der en ting, jeg kunne ikke forstå. Alle de drenge, jeg så på min vej, ville så gerne kunne elske mig. Alle fortalte, jeg var så sød, puttet og lækker og yndig blød. Alle med mig ville lege straks, de tog på veje straks. Ældre jeg blev, fik forstand, blev tjek. Lyst til komedie, jeg også fik. Så gik jeg til direktøren en dag, sagde, jeg ville en rolle have. Jamen kan de bare tænke dem, sådan en herre, man være slem. Først lagde han hovedet på siden lidt, så sagde han smilende blidt. Jeg fartede Paris, Berlin, drukket champagne, så gav i vin. Over alt, hvor jeg kom, jeg så herrerne for mine fødder lå. Alle de kendte kun et refræn. Alle de sagde, jeg var så fjern. Og på en eneste melodi stemte de alle i. Som chanteuse jeg er begyndt. Flot skal jeg klare kostymens pynt. Jeg skal være så fix og pjom. Jeg har nu sådan min egen person. Bare nu publikum finde vel, at det jeg har kan slå lige til. Og jeg skal ikke forlange mere, bare jeg hører I siger. Vi har nemlig en debutant med. Ja. Ja, vi manglede nogen, og så gik vi op i jobcenter. Det var altså, hvad vi kunne få. Men vi håber, det går. Vi håber, det går. Det tager vi op til diskussion bagefter nu. Jeg kan jo spørge jer bagefter, om vi synes, vi skal beholde hende og sådan noget. Men her kommer hun. Tag godt imod hende. Vivian. Min ven han her Kai, så en mandag skulle jeg møde ham på Sulitudevej. Der stod jeg, og det blev regnvejr. Tiden gik, men ingen Kai. Og jo mere koldt og klam det blev, jo mere længselsfuld og varm blev jeg. For man drømmer om en til at forgude sig om mandagen i regnvejr på Sulitudevej. For det er ikke mundret derude, nej. Om mandag i regnvejr på Sulitudevej, så med et var det pludselig
en tanke dig se. Tænk nu, Kaj er brændt ud, og så du bliver brændt af. Det var ikke en tanke, der huel mig om mandag i regnvejr på skulde i Tudevej. Regnen drøbede ned fra himlen, tængen drøbede ned fra mig. Drive, drabe, drøbe op og ned af skulde i Tudevej. Næsesløret op lad røsen, hængte som et tørreflag. Jeg var gennem blød, så under tøj føles nærmest som et grød om sne. Øj, for panda! Og min stråhat, den hang der og buede sig om mandag i regnvejr på Tulli Tudevej. Og så åbnede skoene, snude sig om mandag i regnvejr på Tulli Tudevej. Kjolen hang som en gulvklud med ikke en plissé. Og der stod jeg så klam som en ål i sjæle. Ja, for helvede! Både sov og forkølelse truede mig om mandag i regnvejr på sol i Tudevej. Men tålmodighed belønnes. Pludselig så så jeg Kaj, og det var som solen skinnede ned på sol i Tudevej. Men med ikke blev solen borte, jeg blegnede som en selleri. Det gik op for mig, at Kaj han sikkert ikke var mig rigtig tro, fordi i hans kølvand der viste en skudes hav, for sagde han, om mandag i regnvejr på sol i Tudevej. Til hans mund med et tryk kys, hun skudes hav, om mandag i regnvejr på sol i Tudevej. Ind i porten skos overfor så jeg de gled, og på tredje sal blev et gardin rullet ned. Og der stod jeg, mens de legede udeleg om mandag i regnvejr på sol i Tudevej. Nu er jeg så en slags enke. Jeg bliver aldrig gift med Kaj. Ensom bor jeg i mit jomfrubrug på sol i Tudevej. Og især når det er mandag, og især når det er regn, kan jeg blive så melankolisk, når jeg ser det og kigger ned på vejen. Så sørgmodigt bedukker min hode sig om mandagen i regnvejr på sol i Tudevej. Og jeg sidder og syrer på strap hode mig om mandagen i regnvejr på sol i Tudevej. Der er drøn ned fra himlen og drøm i min blik, og jeg grejer om kamp med en ostebutik. Og jeg tænker på Kaj, Bode Store Kaj, om mandag i regnvejr på sol i Ja, nu vil vi så gå i grupper med lidt grovboller og lidt urtete, og så kan I jo se, om hun er med næste år, ikke også? Ja, det må være den store overraskelse til næste år. Ja, nu kommer Merete og Susan og synger en lille sang, der hedder 10 cm fra gulv. I dag får en kjole, der er halvlang.
briste i alt sang. Men da jeg tog denne her på, tænk så sagde mit mand, folk det er helt forkert, at kjole den skal hænge sådan omtrent 10 cm fra gulvet. Yndigste ved kvinden, de begynder så bekendt 10 cm fra gulvet. Og hvis konen skal have råd til nyt betræk, så må manden gå og ligne skibberskræk. Med en bukse bag, der hænger der og dalger som en sæk 10 cm fra gulvet. Vi så i avisen et billede, ja, der ødelagde en gift mands familie. Hans dobbeltgænger var fotograferet i et kys med en pige. Det var et kys så langt derhen, som man blev nærmest suget op 10 cm fra gulvet. Da hans kone så det, sprang hun straks i luften med et hop 10 cm fra gulvet. Over hjemmet lå en tordensky som kul, og den stakkels mands humør røg ned på nul. Han blev ganske langsomt mindre over i et pussehul 10 cm fra gulvet. Der er nogen, der ser flyvende tallerkener. Det er utroligt, hvad folk de bemærker. Deres smuling er vågen hver nat, lige når kroerne lukker. En har set en mystisk flyver dalle ned og lægge æg 10 cm fra gulvet. Det blev undersøgt, og så var det de lange, lange skæg 10 cm fra gulvet. Det var godt, de rygter og blev til ingenting. Tænk, hvis vi skulle gå og rundt og gå omkring. Hvis de flyvende tallerkener kom futtende omkring sådan 10 cm fra gulvet. Vi lærte i skolen, at der er cirka sådan 6.000 mil til Amerika. Men nu har unge sammen gået hen og købt vores undergrund. Ser I, USA begynder faktisk lige hernede op 10 cm fra gulvet. Vores fædreland går altså ikke længere ned end som 10 cm fra gulvet. Sikke det held, vi har det øverste i fred. For hvis de havde fået den sidste skorpe med, så skulle vi have små balloner for at svæve sådan afsted 10 cm fra gulvet. Den næste sang, vi skal have i dag, det er Kurt. Og hvor er han hen? Det er simpelthen ikke til at have folk i dag. Ser jeg tyre? Eller hvad? Her kommer jeg i mit vikingetøj, Gorms gamle kælling over fra Jelling. Undskyld, jeg lige får ud af min høj. Vi skal nemlig have en omgang røg. Vend tilbage til naturen fra den gamle hedenold, da man gik med skjold på Nørrevold. I kan vende på, at luren den var ikke stemt i bold. I det gode gamle hedenold, den gamle god man hele en god så sand som Haralds han var blå. Der gik det med skjaldekvad, når Gorm gamle sad i herten hærdekvad og gav de skat. Jo, vi kunne svinge bæger med det rotte håndelæg, når vi slog os løs og slog nogle slag. Men det bedste slag vi slog, det var det slag vi slog i skold med det gode gamle hedenhold. Her har jeg ligget i tusinde år. Nu er det på tide, I får at vide, at det er skidt, at det går som det går. Derfor er det nu jeg foreslår.
vendt tilbage til naturen fra det gamle heden old, da den danske mand var kæk og bold. Der gik kæmperne i strid, de gik sgu ikke til kontrol i det gode gamle heden old. Men der var der mandemod, så sandt som mit navn er Dannebod. Hvornår ser man nu et kys, så løse kronens lamp og skælver det kunne egen og trampe skælver vendt i mænd i dag, når der skal rundt i Danevang, vil jeg ikke have på min trappegang. Gud skal lov, jeg gik i høj cirka 1012 i det gode gamle heden old. Hvordan kunne de danse og springe badut til de refrænger, de går og vringer? Der er hverken tekst eller fart eller fut, jo hånden skider, skatten skider dut. Vend tilbage til refrænge fra den gamle heden hold. Jo, de hund, de hund, de hund, de hund. Sådan lød det, når vi stormede et jomfrubur med vold i det gode gamle heden hold. Ja, det var et groft refræn, så sandt som Gorm var en gammel dreng. De sang hen med krabbestreng, og når det lød i lortkvartet, svinge Gorm med murkasketten. Det er ikke noget for os mod den moderne dag. Den med lige frem og drej og stand. Der var sus i mokasinerne, da jeg var charmetrol i det gode gamle heden old. Op og synge igen. Hun bliver ved, og hun bliver ved. Men jeg ved ikke, den her gang, jeg tror... Har du ikke noget at komme på toilettet, inden du kom? Nej, det er fordi, hun sidder og siger, åh, hvor jeg i, hvor jeg u, hvor jeg skal. Nej, undskyld, vil. Det er der forskel på, om man vil eller man skal. Ikke også? Men det er det her med dansk. Jamen, ved du nu da? En stjerne faldet, en ude streg. Er i limoden, den er altså nær og besvald med kalder 12. Her sidder du, her sidder jeg. Det er logisk, men der er den forskel. Jeg er varm, og du er kold. Et lille kys eller to, det må der til. I hvor jeg, u hvor jeg, u hvor jeg vil. Mit hoved finder du her, kælden på skrå. I hvor du, u hvor du, å hvor du. Hvor jeg, åh, hvor jeg vil. Du unge mand, du unge kvinde, alle I som lytter og som tegner til et godt og kærligt hul. Hvis I går ud i måneskin, må I nænsomt viske ligesom jeg, hver gang I synes der mangler noget. Et lille kys eller to, det må der til. I hvor jeg, u hvor jeg, åh, hvor jeg vil. Min ude finder du her, kælen på skrå. I hvor jeg, åh, hvor jeg, u hvor du må. Jeg flammer, jeg flammer. Pas på, at det er bunden her, du rammer. Et lille kys eller to, det må der til. I hvor jeg, u hvor jeg, åh, hvor jeg vil. Mit sinde stemme for mere sammen. Der kan ikke siges nok om kærlighed og hvad der følger med. Hvad mener I om nu engang? Vi skulle nappe disse kære toner, før vi altså tager afsted. Kom så! Et lille kys eller to, det må der til. I hvor jeg, u hvor jeg, åh hvor jeg vil. Mit ude finder du her, kælen hos grå. I hvor du, u hvor du, åh hvor du må. Mange tak. Se, nu står jeg jo lige her.
her og bliver rigtig ked af det og lidt flov, for jeg har jo glemt at præsentere vores dejlige orkestre med vores dejlige mænd. Jeg starter fra en ende af. Svend Erik på piano. Og Leif på bas. Og Olli på trommer. Nu er det Maj-Brit igen, ikke også? Og igen er jeg lige ved at sige, så har hun sådan en sang med åh, prøv at komme og se, hvor dejlig jeg er. Men gud bevares, det er hun da også. Værsgo, Maj-Brit. Svendborg er min fødestavn, og den elsker jeg. Der har jeg et mægtigt navn, har kun én. Jeg tror hun jeg i hvert fald. Jeg er hele Svend på spilleliv i de lyse nætter. Men til gengæld er jeg effektiv, når jeg endelig er der. Jeg er nemlig lige så eksplosiv som en snesraketter. Og når byens aftens liv er slut, siger raketten fut. Spørg på din hvert hotel i gamle Svendborg. Siger hotelportieren, ja vi har altså kun én. Jeg er hele Svendborgs vilde liv i de lyse nætter. Men lad endelig være med at få tvivl, hvor det går alligevel. Jeg vil ønske, at de får mig at se ved nat. I turistbrosyren står der nemlig skrevet at jeg er hele Svendborgs vilde liv. Det er ubegriveligt. Når turisten han er depressiv, så skal jeg være livlig. Jeg er nærmest kollektiv. Jeg er byens tivoli. Men jeg har dog ingen kontrollør i min gadedør. Turistforeningen i gamle Svendborg, den er så glad for mig. Ja, det tror jeg. Jeg er hele Svendborgs vilde liv. Jeg er ubeskrivelig. Jeg er karusel og gyngehest ved af markedsfest. Om en time rejser jeg, alting er parat. Svendborg by har skænket mig i studien legat. Så nu rejser Svendborgs vilde liv og til hovedstaden. For at få lidt mere perspektiv og liv på gaden. Der vil jeg må se os rundt og stiv samme vagt på raden. Ja, det er jo rart at åbne sin butik med lidt god musik. Det er selvfølgelig trist for gamle Svendborg, med det den ikke har en anden vi har. Jeg er hele Svendborgs vilde liv, hele karbonaden, som går udenom Svendborg, her turist. Nu bliver den skrød og trist. Sådan, ja, vi gør jo lidt for byens turistliv heroppe. Det synes jeg, vi gør. Og se, nu hilste I jo lige på Vivian lige før. Og vi synes jo ligesom et eller andet sted, hun skal lige have én chance mere, for at vi sådan rigtig kan bedømme hende. Og Vivian, et eller andet sted, så har du min sympati. Vi ser, om hun har noget at have det nu. Frøger man dem ikke, sprutter de som pændene. Og en teoball er lige for en blændende. Selvom han ganske vist er seminarist. Mit hjerte
dans og jazz. Ved ham i byerne, han har min sympati, men han har ikke noget hatten i, for han er slank som en hjorteskan. Men han er god og from, det kan man ikke komme udenom. Det er fordi han fik min lille sympati. Frihed, lighed og en masse samdrægtig præg. Hørte man ved valget, han fik en mørke skæg. Var det vind, eller var det virkelig et vægtigt æg, som denne høne. Den store Bastian, han har min sympati, men han har ikke noget hatten i. Han pulver op med mund og krop, at tønden er lidt tom. Det kan man ikke komme udenom, trods skål og skrin. Han fik min lille sympati. Jeg har hørt, at Stavning før var en skrappeste er skrappeste ud i sit land. Navn det hver gang talen faldt på kong Christian, så blev Luther glød, han ganske rød. Nu siger han sæt og spæt om Hanses majestæt. Han har min sympati, men han har ikke noget hat end i. Og trin. Indtil da, der siger jeg
alle sammen på én gang i et herligt potpourri. Første bal, og min kjole er ny. Den er lejet. Sidder den nu, som den skal. Og en næse med den sidder af helvede til. Hvis jeg ryster lidt på hånden, er det bare en død. Og mit hjerte er fuld af forventningens rød. Om kærlighed, om kærlighed. Den den har de aldrig set. Det er vel nok en rigtig en, og der er ikke mere til. Den er hun vældig stolt af, det har hun sagt til mig. Jo, de skulle se min søsters, den er noget for sig. Der kommer altid en sporvogn og en pære til, men ingen af delene skal man lade sig mere til. Nej, begge dele bliver sådan. Ah, hvis jeg vil, så er det blot et ord. Og det bliver nej, siger Eva nej. For Inger, Dagny og Sofie til, så kører vognen ekspress af Him og Rie til. Der kommer altid en sporvogn. En sporvogn. En pige. En sporvogn. En pige til. For jeg er lige glad, for jeg elsker kong husaren. Og jeg er ikke svendt på fad og fader til hans barn. Jeg er hans lille strik og altid med at dele, og bare med tæt på mig over det hele. Jeg drømmer mig tilbage til den gamle pavillon på tribunen, hvor jeg sad, og som de gamle viser, der var fame, ingen pardon. Vi blev ind til folk, de græd. Var for store. En spiller kort, og en går på kor. En er for splejset, en er for svær. Og sådan var der noget ved en vær. Ned i munden, så spidser vi munden, og fløjter den gamle sang om kærlighed. Åben op, åben op. Afslutningen, og det er nu, at I skal have hænderne ned i lommen og finde alle de der småmønter frem. Jo, I skal. Nå! Ej, I må, ja, de slår så hårdt, så I må godt tage nogle sædler og pakke dem ind i. Så slår det ikke så hårdt. Der kommer tre af pigerne her og synger. Køb blomster. Køb blomster. Og gør det nu, ikke? Som i staden, stormende skin, spejder mod gaden, bitter i sind, synget af tågen, sommernød, næppe i morgen, ejer hun brød. Ej, hun er også beslaget. I læser pjalter, hun længere rang,
Ja, hold kæft, du skal have en kjole. Sin fader og moder, hun aldrig har kendt. Det kan du være glad for. Hun slår sig igennem, så godt hun formår. Hun er mesterbokser. Nu hæver hun stemmen, men treven det går. Lad nu være med at hæve alt for meget. Køblomster, køblomster, en rose så skøn. Fra morgen til aften er vissen og død. Køblomster, køblomster, en rose så grøn. Fra morgen til aften er vissen og død. Endelig løber hun på et par. Så se dig for. Blomster de køber, penge hun har. Hvem var vel manden? Se hende skræk. Hvem var den anden? Nu er de væk. Hun griber til varmen. Hun har en stund. Så presser hun sammen den værende mund. Og det var jo ham, som hun offrede alt. Den mand der var syg, er hun den gang faldet af trapperne. Køb blomster, køb blomster, en rose så rød. Fra morgen til aften er vissen og død. Køb så! Køb blomster, køb blomster, en rose så rød. Fra morgen til aften er vissen og død. Som danser inde. Oh, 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 oh. Vi skal lige. Sådan er det hver gang, jeg skal til at synge, så skal de noget andet. Her har vi et bitte sprankebånd. Og der er så mulighed for her, de små 50 kroner, de sættes her. Og 100 kroner får man lov at sætte her. Og skulle der være en enkelt en med en tusse, ja, så får man lov at gå tæt på. Men, kun lidt. Værsgo, og træ nærmere. Som danser inde, hyldet i guld. Lykken var hende, den danser hul. Herlige dage, da hun var smuk. Nu er tilbage, så hun er så druk. Hvad om der man fejler, forsvinder igen. Når blomsterne vejrer for vindene hen. Og foran teatret, der har hun sin færd. Der vandrer hun modigt. Og tigger en svær. Køb blomster, en rose så rød. Fra morgen til aften er vissen og død. Køb blomster, en rose så rød. Fra morgen til aften er vissen og død. Tak for det. Og nu kommer det aller sidste nummer, tror jeg nok. Måske ses vi igen klokken 14. Vi synger piger har gamle traditioner, men vores ungdom står i evig flor. Vi to har stadig vores små missioner, og er et lystigt synge pigekor. Nu slutter synge pigeshowet.
skal danse med egen gæst, og der er røget frit. Nu lader han jo frem, at han kan Nej! Vi bliver klokker! Kan I give mig det?